Og han gik han i munden, så prøver Bob i næsen, ikke? Jeg tænker bare på, at jeg har et plaster måske, så kunne jeg lige få et plaster på i panden. Du er ikke rask. Nej, jeg tror, jeg har et... Ej, hvor har du gjort ham scary med de der mentors der? Så er du bare så scary nu. Så kan du slet ikke fortælle nogen gode eventyr, så kan jeg ikke sove. Så kan jeg sige dig. Så skal du bare stå dernede i vandet og være pisse uhyggelig, mand. Der kommer mennesker. Har du ikke et plaster? Snak lige til den. Snak ikke til den. Den kan godt lide det. Ej, jeg har den nu her. Tag sabotage, ikke? Jeg siger dig, mand. Det er rigtig hyggeligt, det her. Ja, lad mig gøre Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg skal ikke finde ud af det. Jeg har ikke noget plaster, men til gengæld har jeg noget andet. Hvad skal han nu? Har du ikke kondom? Har du ikke kondom? Så hvad? Det skal jeg ikke være der. Har du? Så skal han bare stå dernede og kigge op på vandet. Der er lavet med mig oprør, så kan jeg love dig. Den skal lige sidde fast med det. Den sidder sgu da fast. Du må ikke slå på ham, vel? Så de der mentors i øjnene, mand. Der er faktisk nogen, der godt kan se dig. Sådan der, nu. Så kan du bare stå dernede i vandet. Jeg skal have et billede af ham. Så kan du gøre oprør lige så meget du vil. Der er ikke nogen, der hjælper dig.